bare kan se den her video. I dag skal vi lave en video, hvor at vi møder Ella. Hej Ella. Du er så sød, og du hedder Sofia. Hvad? Nå, hun er virkelig cute, ikke? Mm. Er du glad for hende? Ja. Det kan være, at vi kan prøve at skære et stykke agurk til hende, du kan give hende. Jeg tror godt, hun kan lide agurk. Jeg kan ikke prøve at lade en smage agurk endnu, jo. Men jeg har læst et sted, at de godt kan lide agurk. Kom her, Ella. Tænk, hvis hun kravler ind i sin mund. Ej, tror jeg ikke. Hej, Ella. Det er en dejlig lille hamster. Hello. Og hun er helt tar. Nå, hun er så sød. Vil du prøve at holde hende? Ja. Jeg tror godt, hun vil ind i sin hule. Vil du have hende? Nej, det vil hun gerne. Hun elsker at være herinde. Hun er virkelig sød. Så var det godt, jeg havde givet hende. Er hun den? Ja. Mm. Ola, vil du ud? Jeg tror, du sagde Ole. Vil du ud? Ella? Kom her, Ella. Ella. Jeg har lige lukket hunden ud, mens vi snakker med Ella. Hej, Ella. Det er sjovt, når hun ligger, som om hun slapper helt af. Åh, hej, Ella. Skal du på opdagelse på Sofias krop? Hva? Skal du på opdagelse? Hun er virkelig sød, ikke? Og helt tak. Det er hun. Skal vi gå ud på legepladsen om lidt, Sofia? Vi har en legeplads ude i haven her i sommerhuset. Og Sofia og jeg har snakket om... vi skal filme, hvor er mig og mor, vi hopper. Ja, vi har en trampolin derude. Den har jeg ikke fået optaget nu, for den er i baghaven. Kan du egentlig gynge ude på gyngestativ? Ja, men der er kun én gynge. Okay. Og der er fugleklat på, så det er man nødt til at stå om. Okay. Ja. Ja, så må du da gerne med dig. Hun er virkelig sød. Hun er virkelig sød. Hun må kun blive oppe i min hånd. Nej, okay. Altså, du må godt sidde og kæle mig, Ella, imens mig og mor, vi går ud. Må jeg ikke også gå ud? Jo, vi kan alle trække ud lige om lidt. Vi kan lige snakke færdigt med Ella. Ja, når men jeg tager til skole. Ella! Mig og Malle kommer om lidt. Prøv lige at se. Skal vi lege, at jeg kan lave butterfly? Altså, jeg kan ikke lave butterfly, men det er bare meget sød. Om sød, Malle. No. Hun er bare så cute. Hun er rigtig tam, ikke? Jeg kunne godt tænke mig en dag, vi kørte til Guldborg Sund, og så købte et hamsterhus til hende. Ja. Og jeg troede lige, du... først så troede jeg, at du skulle lige til at sige, at vi skulle købe et til hamster. Ej, vi skal ikke have flere dyr. Jeg mener, bare sådan et træhamsterhus med en masse små rum. Så kan hun gå ind fra det ene rum til det andet rum. Hvis Eva eller Ella dør, skal vi så have et nyt... Det ved jeg ikke, skat. Det har vi ikke lige taget stilling til, men det gør de forhåbentlig heller ikke lige i forløbet, vel? Nej. Det kan jeg i hvert fald... Hende her, hun dør ikke endnu. Nej, hun er ikke så gammel. Hun kan blive i hvert fald 2 år. Hun er kun... En måned. Snart. Halvanden måned, ikke? Snart 2. 6 uger eller så. Ja. 6 uger. Hun er bare en baby. Ja. En lille baby hamster. Lille. Mm. Den er nede i det rum med sin køkken, Sofia. Hvad laver Carla? Åh, Carla sad inde med posen med deres hundesæler. Nå. Hun var derinde lige før, der hørte vi, at hun krættede på posen. Vil hun gerne ud og gå? Og så satte jeg hende ned, så løb hun derind igen. Prøver hun at tage sin hundesnor? Ja, hun satte sig derinde. Ej, det er altså... Den tager ved siden af, og vi vil lige gøre opmærksom på, at dem skulle vi da tage i brug. Vi skal også snart på tur, og jeg håber, der også bliver lidt sol. Nu tror jeg, solen skinner lidt. Hvad siger du? Hvorfor sidder du og piver dernede? Hun vil da ud og gå tur, Thomas. Oh. Ej, nu kommer hun over til mig. Jeg har forstået det. Skal du ud og gå tur? Ja, skal du ud og gå tur? Ja, det skal jeg. Hvad? Åh, jeg tror da, vi skal have nogle hundebasser med.
Det er da det, hun prøver at sige. Prøv at se, hvad er. Nå, jeg tror også, der er en anden, der har hørt mig her. Ja, skal jeg gå tur? Er solen skinner nu? Skal jeg gå tur? Ja. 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 Ej, nu er de glade. Se, Carla har fundet snorene. Nå, ja, hundesel er lavet i posen. Prøv at se. Jeg tror, hun prøver at sige til dig, at du skal tage dem op, Thomas. De ved godt, hvad der er i den pose. De ved godt, der er hundeseler, ikke? Ja. Er det Milla, der gør sådan, eller knurrer af Carla? Milla er drama queen. Ja. Nej, det er kun fordi, at Carla bider Milla. Ja, jeg tror også, hun skriger altså lidt højere end... Ja, de er bange for ikke at komme med, og så slås de lidt om det, ikke? Så er vi ude og gå tur med hundebasserne. Malle og Fia holder hundene. Kom så, Carla. Og vi prøver at gå ned mod vandet nu. Og lige nu er der bare ikke en sky på himlen. Næsten helt blå himmel. Dejligt. Jeg ved ikke, hvordan det kan svinge sådan fra at regne og storme. Ej, det blæser stadigvæk lidt. Og lige nu skinner solen. Det er altså skønt. Bare med at nyde det. Hvad siger du, Sofia? Altså, jeg samler på kæmpe-lykkesten og helt hvide sten. Så du håber at finde lykkesten på stranden? Ja, men jeg fandt nogle. Altså, det var sådan. Ja? Min hånd. Kunne du godt tænke dig, at du så et ærn? Ja. Men ved du hvad, derhjemme ser jeg ærn næsten hver dag. Ja. Så det ville også være lidt mærkeligt, hvis vi ikke så et ærn her. Ja. Okay? Vi snakker om, det ville være lidt mærkeligt, hvis vi så et æren her. Vi ser jo æren hver dag derhjemme i vores have. Ja. Næsten hver dag. Ja, vi tager ikke snart. Og vi skal lige passe på hernede, hvis det er en stor vej. Thomas, du er god til at finde vej til stranden. Ja. Ah. Også dig. Og ved du, hvor stranden ligger? Lige dernede over bakketoppen. Så nu skal mig og Sofia ned og finde lykkesten. For der er noget, Sofia er god til. Så er der at finde lykkesten. Ikke, Sofia? Ja. Kig lige på mig. Er det ikke også rigtigt, du er god til at finde lykkesten? Jo. Ja. Hvad så, Milla? Nej, så er den med. Du behøver ikke låse den. Hun kan nok godt lide at få lov at løbe lidt. Ja? Der er nogen, der siger, at der er slanger over derovre. Er der slanger? Men jeg ved ikke, hvad der er græshopper. Det måske være, jeg ved det ikke. Hukkorm og snog måske, men jeg tror, det er om sommeren. Jeg tror, det næste, vi har i Danmark, er det ikke en hukkorm, tror jeg. Og snog, ikke? Og snog. Åh, jamen, jeg tænker på, der, der er lidt giftig, ikke? Så tænker jeg på snogbrød. Så har vi jo ikke nogen giftige slanger herhjemme. Vi er jo ret heldige, vi bor i Danmark. Der er jo ikke sådan nogle farlige dyr her. Og jeg tror sådan set heller ikke, at hukkormen vil bide dig, Sofia. Jeg tror, den vil løbe. Man ser, at hukkormen er ikke også over Jylland. Det kan godt være, at hukkormen er kommet på Jylland, Malle. Ja, men jeg tror også, de vil løbe væk, når de hørte, vi kom. Ja? Ej, vi har en strand for os selv. En sande ville family strand. Det er da dejligt. Så er vi her på stranden på Marienlyst Strand, og der er faktisk rigtig dejligt. Jeg synes ikke engang, det er koldt at være hernede. Jeg synes, det er super dejligt, og solen skinner. Kan du finde lykkesten, Sofie? Kommer der andre på vores strand? Det må de godt, det er ikke os, der er den. Vi leger det bare. Der er ikke noget bedre end lyden af sådan nogle bølger her. Jeg kan rigtig godt lide lyden af bølger. Ej, Thomas! Der er ikke mange på stranden. Der er lige en, der kommer os i møde, ellers er der ikke et øje at se her på stranden. Har du fundet en lykkesten? Skal jeg tage hunden, Malle? Nej, det er fordi, du Nå. Nu løber hun med dig, Malle. Har Sofia fundet en lykkesten, Thomas? Ja, måske. Ja, den er nok igen her. Ej, så fandt du en lykkesten. Det går dig, Sofia, altid.
spørgsmål. Ja. Sofia! Sofia? Nu kommer hun, Thomas. Har du fået træ? Hold da op. Okay. Ej, jeg er så god. Nu vil jeg også kigge efter lykkesten. Tror der er en, der er ved at lave et hjerte? Hvis ikke vandet kommer og tager dit hjerte, Thomas. Han er ved at lave et hjerte til mor. Skal du slå smut? Husk den rigtige vej, Sofia. Nej, armen tilbage. Der. Sådan. Jeg optager. Nej, den anden vej. Sofia, armen tilbage, og så kast denne her vej. Jeg har lige kastet. Det var også fint. Så fint. Ej, nu træder du i hjertet. Nå, vi laver et nyt senere. Jeg tror, Sofia tegner noget. Et hjerte. Så Thomas smut. Sejt. Jeg synes, det var sejt. Hvad var det, Sofia? Det var bare noget. Det er en udsigt, som har været pærlig. Sejt. Men jeg har ikke fået pærlig, så er nogen, der har fået. Vi håber at finde rav. Det var her, du fandt rav engang. Ja, det var det. Sidste gang, eller forrige gang. Ja? Det kunne være sejt at finde rav, ikke? Der er det der pandelampe der. Ja, jeg så en i Netto til 100 kroner, der stod, at den ville lyse, når man fandt rav eller bippe eller et eller andet. Hav. Må se. Er det hav? Åh, oh, jeg tror det desværre ikke. Der er nogen, der siger, at man kan bide med tænderne, og hvis det laver aftryk, så er der rav. Det er sten, det der. Det er en sten, det er ikke rav, desværre. Jeg er nødt til at gå tilbage, fordi der kommer nogle mørke skyer. Prøv at tage den med hjem. Så kan vi se, om det er rav, når vi kommer hjem. Jeg tager den i lommen. Vi er nødt til at gå tilbage til far og Malle, for der kommer nogle mørke skyer. Det er mere, hvis der bliver regnvejr, og vi skal nå hjem til sommerhuset, ikke? Nå. Så er Thomas ved at slå smut. Jeg tror, hundene vil hjemme endnu. Sofie, jeg går denne her vej. Ikke på denne her sti. Kom på din sti. Driller bare hinanden. Så er vi hjemme, ikke, Malle? Mm. Og hvad skal der ske nu? Jeg vil gerne få Roblox-penge. Og hvad skal du nu købe for din Roblox-penge? Ja. Nu er det kun én gang Roblox til at være, ikke? Hvorfor er du helt rød? Jeg er helt rød i hovedet. Det er derfor, jeg ikke optager mig selv. Jeg er helt rød i tomaten. Alt det blæser hele vejen hjem. Ej? Og vi har også gået 6.000 skridt ifølge mit ur. Nå, Malle, vi skal have frokost nu. Vi skal ind med hamster til hamster med nogle sten og nogle grene, vi har fundet. Og hvad var det så? I skulle have Roblox-penge, så I kunne spille og købe et eller andet på Roblox. Må jeg have gjort den her dag? Ja, og så skal vi lave nogle gode mad. Og vi lige har frikket. Jeg går ud fra, at jeg er rød til maden, ligesom dig. Ja, vi lige har frokost til... vi har frikadeller til frokost. Ja, yeah, tak. Okay, det laver vi. Kan I sige tak for det så meget? Hej, tak til smule. Hej, tak for det. Hej, hej.